Velkommen til den her video. Det er sikkert lang tid siden, du har set mig lave nogle videoer på den her kanal. Og det sidste, du sikkert husker, det er sikkert noget med mulle-muldyr, eller nogle reaktionsvideoer, eller nogle gaming-relaterede content-videoer og sådan nogle ting. Jeg har simpelthen valgt at reboot den her kanal til et nyt koncept. Og det betyder fremadrettet, så er den del ikke en del af det. Der er ikke noget mulle-muldyr mere. Der er ikke noget af det, der ligner. Så der vil komme til at være gaming-relateret indhold på den her kanal. Jeg laver lige den her video, bare lige sådan en hurtig informationsvideo. Og så er I klar over, at det er det, der vil komme til at ske her på kanalen. Hvor jeg vil komme til at spille alt muligt forskellige typer spil. Alt fra simulationsspil, storyspil, alt muligt forskellige typer spil. Og hvis det er noget for dig, så bliver rigtig gerne hængende. Og derudover så har jeg jo også ændret navnet på kanalen, og det har jeg simpelthen gjort, fordi jeg har faktisk 2 kanaler. Jeg har en Roblox-kanal, der hedder Mr. Phantom Blogs, og den lægger jeg et link til her i beskrivelsen. Så hvis du er til Roblox-spil, så spiller jeg rigtig mange forskellige Roblox-spil der. Og hvis det er, du ikke er til det, eller bare er til begge ting, så bare bliv hængende her også, hvor der kommer til at komme andet, som ikke Roblox-baseret indhold. Så det var bare lige en lille hurtig update, og jeg vil selvfølgelig sætte stor pris på, hvis du har lyst til at abonnere til begge kanaler, hvis selvfølgelig vel og mærket, at begge kanaler er noget for dig. Man skal altid vælge noget, som der selvfølgelig er noget, som ligger op af ens interesse. Alt andet vil bare være dumt. Så ja, men ellers så er der ikke andet at sige, at det var bare det, og have en god dag.